Velkommen til historien om Peter, Simon, Hans og Ray. Den første person, I skal møde, er Peter. Peter har et godt job. Han sidder meget, da han arbejder med IT-teknologi, fremtidens erhverv. Hans chef har købt den bedste kontorstol til ham, og Peter sidder godt, men han plages af rygsmerter. Rygsmerter, der har fulgt ham, siden han blot var en 12-13 år gammel. Motion har kunnet dæmme op for smerterne, men spørgsmålet er, om Peter har siddet ergonomisk korrekt i alle de år, han har gået i skole. Som I kan se, sidder Peter ikke optimalt, men hvordan skal vi løse det? Udover et barns seng er barnets skolestol det møbel, hvor barnet tilbringer flest timer. I den nordlige del af Europa befinder den næste hovedperson, Simon Denethy, sig. Simon har gennem sin Ph.D. fra NCAD i Dublin, et af verdens mest anerkendte institutter inden for ergonomi, arbejdet med at forstå skolebørns sædeposition. Han har gennem et avanceret studie arbejdet med at forbedre udviklingen af den optimale og ergonomisk korrekte sædekomfort for skolebørn. Det har absolut ikke været nogen nem opgave. Skolemøblerne er testet i tæt samarbejde med irske skoler, hvor prototyper er blevet afprøvet af skoleelever som Peter over en længere periode og videoregistreret i hundredvis af timer. I forlængelse af Simons fortræffelige studier har danske Labofa i samarbejde med den tredje hovedperson, Hans fra Hans Thyge & Co., en dansk koncept- og designudviklingsvirksomhed, udarbejdet et møbel, der kommer til at betyde en verden til forskel for det enkelte menneske. Håbet er, at dens verdenspatenterede sædeprincip nu og i fremtiden vil forbedre en masse menneskers livskvalitet. Og nu byder vi velkommen til den sidste hovedperson, Ray. Inden vi dog præsenterer, hvorfor Ray gør en forskel, vil vi blot vise dig, hvad udfordringen i traditionelle skolestole består af. Simon Denethys studier viser, at hvis sædet på en stol er horisontalt eller hældende lidt bagud, kan hele stolen på længere sigt resultere i helbredsproblemer og dårlig kropsholdning. Hans Thyge og Simon Denethy så derfor vigtigheden i at designe møbler, der bidrager til et aktivt læringsmiljø. Forskning har vist, at den mest effektive siddestilling for barnet er med åben vinkel imellem lår og torso og med hoften som omdrejningspunkt. Dette muliggør, at bækkenet roterer fremad, indtil ryggraden indtager en naturlig afbalanceret position, hvorved overkroppen støttes optimalt. Så afgørende er det altså, at lille Peter kan højdejustere stolen, således at den passer til netop ham. Området er fleksibelt, således at trykket fra benet vil få det fleksible sæde til at bøje ned. Den forreste del af det stive sæde medvirker derudover til, at benene spredes, når man sidder højere. Dette giver støtte til bækkenet ved hjælp af føddernes kontakt til gulvet. Det fleksible sæde, der er udviklet i specialplast, muliggør derfor at indtage en højere oprettet sideposition med mindre pres på benene, hvilket ikke er muligt på traditionelle stole. I kraft af materialerne Ray er produceret i, er den utrolig robust, men er samtidig fremstillet til at selv små børn som Peter kan løfte den. Med voksne Peters rygsmerter i baghovedet kan man kun forestille sig, hvor store udfordringerne vil blive i fremtiden, hvor stort set alt arbejde vil blive udført med en computer i hånden. I forlængelse af forskernes anbefaling anno 2014, hvor et stort fokus har været på at forbedre børnenes bevægelse, vil Ray fortsætte den røde tråd. Dens egenskaber i at fordre bevægelse i sædeposition giver dig som indkøber en garanti for, at eleverne sidder ergonomisk korrekt og derved undgår problemer senere hen i livet.